أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. Når du kommer ind i masjid, så husk altid be to rak'a, inden du sidder ned. Fordi Rasul sallallahu alaihi wasallam, han har beordret os til, at vi skal be to rak'a, hver gang vi kommer ind og indtræder i moskeen. Han har sagt, at إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلسن حتى يصلي ركعتين. At når en af jer indtræder i moskeen, så skal han ikke sidde ned, før han har bedt to rak'a. Og den her hadith, den er både i Bukhari og Muslim. Så lad være med at gå glip af den store belønning, når du træder ind i masjid ved at bede to rak'a. Må Allah give os tawfiq.